Martin Spellmann, selvfølgelig skuffede ansigter på hele OB-truppen lige nu. Vi tager 1-0 til FC København. Var det fortjent i dag? Det ved jeg ikke, det er svært. Det er svært at vurdere lige nu, synes jeg. Det var en kamp, vi sagtens kunne have vundet. Hvis vi havde været lidt bedre i det offensive. Vi får ikke helt sat tingene og kommer ikke helt frem til de ting, vi et eller andet sted gerne ville og havde mulighed for i dag. Vi står, synes jeg, rigtig, rigtig godt defensivt, og får også sørget for, at de ikke kommer frem til særlig meget. Så det er selvfølgelig, åndssvagt, at vi står her og har tabt kampen. Det kan godt være, at den var mere fortjent med 0-0. Det er selvfølgelig anden kamp i træk nu, uden vi scorer. Hvorfor er det, vi lige mangler det sidste foran kassen? Det er svært at sige. Jeg synes også, måske vi smider lidt bolden nemmere væk, end vi burde. Og det, så bliver det mere på deres præmisser, at vi skal løbe og jagte. Og når vi så har den, hvis vi så kyler den ud over, eller spiller dem fri, så er det defensivt, vi skal tænke hele tiden. Og det var ikke godt nok i dag, men vi må tage det positive med, og det er, at vi forsvarer os ekstremt godt, og selvfølgelig ærgerligt, når FCK var til at tale med. Ja, så er der vel lagt op til en kamp mod Viborg næste søndag, hvor vi skal ud og vinde. Jamen, der er slet ikke noget at rafle om. Det skal være 3 point. Vi starter sæsonen, får sæsonen rigtig, rigtig flot med en sejr over Midtjylland. Nu har vi stået her i 2 uger i streg uden point, og det er selvfølgelig ikke godt nok, så nu må vi kigge ind, og så må vi give den endnu mere. Arbejde endnu hårdere, finde alle de ressourcer frem, vi kan. Det skal være 3 point på søndag.